Det er først og fremmest rigtig dejligt at se så mange, der interesserer sig for det, vi har gået og lavet her. Vi har mærket det også i dagligdagen, og det er helt fantastisk. Jeg synes, vi har arbejdet med det i mange år, og jeg synes, det nogle gange har været meget ensomt. Og det synes jeg ikke, man kan sige mere. Det er rigtig dejligt at se alle sammen. Vi har som sagt arbejdet med det i mange år, og det har vi gjort sammen med vores venner i Landsforeningen Økologisk Byggeri og mange af de små virksomheder, der er rundt omkring. Teknologisk Institut, og der er i det hele taget rigtig mange, der har interesseret sig for de her ting på det lille niveau. Og vi har bygget meget, som vi ikke har gennemdokumenteret. Altså vi har opdaget nogle ting, som vi synes ser godt ud. Det at få lov til at prøve det efter og sige, hvad er det egentlig, hvorfor er det egentlig, det gør, som det gør. Det er en meget, meget stor ting, og som jeg tror kan blive meget afgørende for dansk byggeri i det hele taget. Og det er i hvert fald for os, at det er meget skelsættende, at vi kommer derhen, hvor vi simpelthen kan sige, at det er sådan, det er. Og jeg vil ikke sige så meget mere, også en af dem, der kun har fået 2 minutter. Men jeg vil sige, at jeg får lov at klippe den sidste snor over. Og vi er jo ikke helt færdige med huset. Og det betyder, at I kommer kun ind, hvis I tager jeres sko af og går på strømsokker. Jeg tror nok, har vi nogle plastikfødder til nogen, der vil blive ved at have sko på? Det har vi ikke. Så det er simpelthen af med skoene. Til gengæld må man så gå overalt. Der er lavet noget afdækning, som er beregnet på dem, der havde futter på. Men I må altså gå overalt, når I har taget skoene af. Og så vil der stå nogle folk rundt omkring, som ved noget om for eksempel en røgvasker, eller om ler, eller om hvad I støder på derinde. Så bare hiv fat i dem, der går. Nogle går med sådan et skilt på, ligesom det her, hvor der står et eller andet. De ved ting. Så nu vil jeg gå og klippe snoren over, og så er I meget velkommen til at komme ind og kigge.